til selvfølgelig op til klar til Nakskov. Så ringede jeg i dag og siger, at jeg har ikke fået en mail. Jamen, det har hun glemt, fordi der var ikke det bedste. Nej, så ringede jeg. Jeg kører hjem. Det går nok lidt langsomt. Det gør ikke noget. Bagefter har jeg tid nok. Jeg deler først ud, plejer ud igen i morgen. Okay. Så det er så det. Det var til hjemme. Jeg har været der. Ja, det er fordi, når man nej, det er for, hvis du sætter de samme parametre op for alle, så kan du sammenligne. Det er det forskerne. Og så har de kostet os cirka 3,4 millioner i folkeskolen. Der følger jo 0 kroner med til kommunerne, når du skal integrere de her flygtninge. Det er en ren kommunaludgift. Og så får du 50% af udgiften dækket til kontanthjælp. Altså der er faktisk en udgift på 16 millioner. Den ene halvdel betaler kommunen. Når der så går det 3 år, og de kan komme i job, så skal de jo betale 70%. Så bliver det ikke. Det er for borgere til sin der får det Altså det ene er jo selvfølgelig arbejdsmarkedet. Det synes jeg er rigtig vigtigt. Arbejdsmarkedsindsatsen skal give meget mere mening. Og det har jeg sådan set kæmpet for lige siden kommunalvalget, hvor jeg kæmpede for, at vi blev en friregion. Så vi gjorde det muligt, at man faktisk godt kan opstarte egen virksomhed, imens man stadigvæk er på overførselsindkomster. I stedet for, at du, som det er i dag, så må du arbejde gratis for andre arbejdsgivere, men du må ikke selv være med til at skabe nogle arbejdspladser. Det synes jeg er fuldstændig tåbeligt. Så noget andet, jeg synes er rigtig vigtigt, vi får på dagsordenen, det kommer jeg tilbage til lige om lidt, når det er min tur, det er, at vi får klimaet meget mere i fokus. Fordi vi har en helt enorm udfordring. Altså du kan sige, at både Lolland og Falster ligger enormt lavt. Hvis ikke vi får vendt hele klimaforandringerne nu, så får vi en vandstigning på cirka 1 meter. Og så har vi altså et kæmpe problem med alt det her vand, og det bliver rigtig dyrt også, fordi vi er nødt til at klimasikre. Og det er ret svært at få finansieret. Så det er sådan noget af det allervigtigste. Og så vil jeg jo selvfølgelig gerne arbejde for, at vi får en mere lige fordeling mellem by og landdistrikterne. Så ikke, at vi skal have det samme, men at i hvert fald bliver behandlet ligeværdigt i forhold til, hvor folk er henne og hvor mange vi er. Fordi vi betaler jo altså også skat, ligesom alle andre gør. Ikke? Er der noget specielt, du vil gøre for Lolland Falster? Men vi skal jo have nogle uddannelsespladser i forhold til grøn energi, fordi der er vi bare førende i forvejen, så der skal vi også have nogle studiepladser. Og jeg kunne godt tænke mig, at det blev et samarbejde, sådan et dansk-tysk samarbejde, fordi det har jeg faktisk arbejdet på i Sønderjylland, hvor jeg har været en del af at lave en dansk-tysk HF, hvor der både var danske og tyske studerende, og de studerede så også i begge lande. Og så samtidig var der en uddannelse fra Syddansk Universitet, som er meget villige til også at gå ud andre steder, hvor de så også lavede en fælles studie, som var på både dansk og på tysk. Og det kunne jeg godt tænke mig, at vi fik mere implementeret på den måde, og gik ud og forhandlede lidt om. Jamen, det lyder egentlig som et meget spændende projekt. Ja, hvad synes du egentlig om vores lille folkemøde i Saxo igen? Jeg synes, det er bare ærgerligt, at der ikke er flere her i dag, for det er et skide godt arrangement. Jeg har været der. Ja, det er fordi, når man har været fysisk, så er det så langt til Jo, altså i folkeskolen, der følger jo 0 kroner med til kommunerne, når du skal integrere de her flygtninge. Det er en ren kommunaludgift. Og så får du 50% af udgiften dækket til. Ja. Kan man stemme på NFC på torsdag? Det kan man dog ikke, men man kan støtte op omkring vores projekt. Og der har vi folkeaktier til salg, som man kan købe. De koster 1000 kroner stykket. Og
på den måde kan man støtte op om det her projekt, vi har sat i gang. Jamen, først og fremmest er vores nye formand, Tage Nielsen, inviteret til at tale, og hvilket han har gjort her i dag for at fortælle om, hvad det er for et projekt, vi har gang i, og at vi gerne vil i Superligaen i 2020. Og det kræver den bredest mulige opbakning, og hvorfor ikke blandt alle de forskellige partier her på Falster og Lolland, og som har den her lokale festdag i dag. Og så kan vi fortælle lidt om det, vi står for, og ikke mindst hvad det kræver. Og det er vigtigt, at alle har lyst til at være med til at bakke op omkring det her, fordi så tror vi på, at vi når i mål. Jeg har I folket med allerede? Ja, vi synes, vi har oplevet en rigtig stor interesse omkring vores klub, og vi har oplevet, at rigtig mange også køber en aktie, som er, hvad kan man sige, den økonomiske måde at støtte os på, men det er også en moralsk opbakning, er der også meget af. Hvor mange har I solgt? Det kan jeg ikke sige på nuværende tidspunkt, men det ser rigtig fornuftigt ud. Altså Claus Meyer og Claus Jensen har jo købt 5.000 aktier, det svarer til 5 millioner kroner. Hvor mange har I så solgt her i dag? Jamen det er der blevet til en håndfuld, og det er vi rigtig glade for. Men vi gør ligesom før. I får 2 minutters taletid hver. Og så står jeg jo med stopuret. Og så bryder jeg simpelthen ind og siger, ja, nu må jeg godt runde af, når tiden er ved at være gået. Og så får I faktisk det samme spørgsmål som tidligere, som ved første runde, som sådan et åbningsspørgsmål, for det er noget, der har fyldt meget i valgkampen. Og så giver vi ordet frit. Så er det her, at I meget gerne må stille spørgsmål til de 4 kandidater. Men Marie-Louise, og det er Marie-Louise. Det er Marie-Louise. Rigtigt. Så synes jeg, du skal starte. Værsgo. Tusind tak. God eftermiddag, Sakskøbing, og tak fordi vi må være her. Jeg hedder Marie-Louise Frederiksen, jeg er 46 år, jeg er selvstændig inden for skovbrug. Jeg bor på Lolland, og i de sidste 3 år der har jeg brugt noget af min tid på at arbejde for udflytning af statslige arbejdspladser, sammen med nogle forskere fra Aalborg Universitet, HK Stat og nogle politikere fra Aalborg. Det har faktisk ført til, at vi er en hel forening i Danmark i dag, hvor jeg sidder i bestyrelsen, som arbejder for udflytning af statslige arbejdspladser. Så et af man bare taler om det i valgkampen, noget andet er, at man faktisk har brugt tid på det de sidste mange år. Noget af det, vi også i vores område har stort brug for, det er en helt anden form for tilgang til erhvervslivet. Der er alt for mange afgifter, vores erhvervsliv bliver brandbeskattet. Hvis vi skal udvikle os, så er det på baggrund af det private erhvervsliv. Så det er vi simpelthen nødt til at tilgodese her i Danmark. Regeltyranniet i det offentlige og i det private har taget fuldstændig overhånd i de sidste mange år. Vi er mange selvstændige, men også offentlige ansatte, som bruger alt for meget tid. I Lolland Kommune, der bruger en medarbejder inden for ældreområdet 52% af sin tid ved den ældre og 48% af sin tid på at registrere og blive kontrolleret. Og man skulle egentlig tro, når folk var dygtige til deres arbejde, at det var nok i sig selv. Under den her regering har vi mistet 4.000 arbejdspladser i vores region. Det kan vi blandt andet se på vores politi, på vores lægedækning, og nu er de også i gang med at tage vores beredskab. Det har det konservative afsat penge til, at beredskabet bliver ude, for det er herude, vi oplever monsterregnen og sne, så de skal ikke begynde at centralisere vores beredskab. I det hele taget så er det vigtigt, at vi får fokus tilbage på mennesker i det her land. Fokus tilbage på at give de mennesker, der vil gøre en forskel, og de virksomheder, der vil gøre forskel, en mulighed. Det er det, Danmark skal leve af i fremtiden. Det er det, konservative står for. Ved du hvad, jeg behøver ikke engang at stoppe dig. Jamen, det var Marie-Louise. Og så til dig, Flemming. Værsgo. Jo, tak skal du have. Jeg hedder som sagt Flemming Stenhild, og er opstillet i Lollandskredsen. Jeg bor nede ved Nysted. Og jeg vil tage udgangspunkt i det der påstand om, at yderområderne, de vil have nogle særlige gunstige vilkår. Det mener jeg er helt forkert. I virkeligheden er det bare lige vilkår, vi vil have med storbyerne. 3 eksempler. Vi vil gerne have de samme lånemuligheder til bolig og til erhverv, især små virksomheder, der skal starte. Vi vil gerne have samme muligheder for at give en kommunal service, hvad der jo kræver, at der er en mere retfærdig kommunal udligning. Hvordan i alverden havde man forestillet sig, at vores kommuner kunne give borgerne et ordentligt tilbud på folkeskoleområdet eller på socialområdet, hvis vi ikke har de samme indtægtsmuligheder som i storbyerne. Og endelig, som Marie-Louise var inde på, så skal vi jo have udflyttet statslige arbejdspladser og, tilføjer jeg så, de store pensionskasser fra arbejdsmarkedet. Og så er der den der med kaffeklubben.
Vi kender den nok. De her 2-3 folketingsmedlemmer nede på Lolland Falster, de skal sandelig kæmpe for det her og få det igennem. Ja, men hvis man ikke slår sig sammen med de andre kaffeklubber ude omkring i landet, her er det jo mest oplagt at nævne, der må være en teklub eller en kaffeklub på Sydsjælland, men det gælder jo hele Danmark. Hele Yderdanmark må stå sammen for at rette op på det skæve Danmark. Så vil jeg så tilføje for at lave det kant, at vi i SF mener, at vi skal fastholde stadig skrappere krav ind på miljøområdet. Det er nødvendigt for at få udviklet vores erhvervsliv. Det er nødvendigt for at lave en grøn omstilling. Det er nødvendigt for i klimakampen. Nu siger I, hvordan kan man udvikle erhvervslivet? Jo, det er jo sådan, at store dele af vores erhvervsliv inden for vandteknologi, miljøteknologi, energiteknologi og sundhedsteknologi, det skyldes, at vi stiller nogle skarpe krav, så det skal vi blive ved med. Tak skal du have. Og så til René. Værsgo. Tak for det, og tak for det fine fremmøde. Det her valg, det har handlet meget om tal, og det har handlet meget om, hvor mange penge man kan bruge i fremtiden, og hvor meget man skal vækste osv. osv. Men det her valg, det er faktisk et utroligt vigtigt valg. Og vores statsminister Helle Thorning-Schmidt har sagt, at det her valg, det handler om vi skal have velfærd eller skattelettelser. Det er simpelthen forkert, for man siger, at skattelettelserne har Helle Thorning givet. Der er blevet givet selskabsskattelettelser for 4 milliarder. 4.000 millioner er der givet selskabsskattelettelser for. Og så har man kørt Danmark for lånte penge. Det, der er interessant, det er, hvad skal vi leve af i fremtiden? Og hvordan bruger vi så de penge, der er til rådighed? Og hvordan kan vi gøre alle de her gode ting, vi så gerne vil i fællesskab for landdistrikterne? For det kræver faktisk penge. Der siger vi, at vi vil tilbage til at have en stram og fair udlændingepolitik. Vi synes ikke, det er fair, at vi i indværende år i 2015 skal bruge knap 10 milliarder kroner. 10.000 millioner kun på integration. Vi synes ikke, det er fair, at man bare har givet regningen ud i forhold til dem, som nu kommer til Danmark, som kan få fuld kontanthjælp fra dag 1, ud til kommunerne. Vi synes ikke, det er fair, at når man har de mest lempelige krav for familiesammenføring, at man sender regningen ud til kommunerne uden en krone fra staten. Vi er voldsomt skuffet over, at vi har haft en regering, som har valgt at føre en lempelig politik, men ikke vil betale prisen. For hvem er det, der betaler prisen? Det er de ældre, og det er skolebørnene. Det er faktisk sådan, så at når man kigger på en kommune, så de børn, der kommer ud, som er blevet familiesammenført sammen med deres forældre, og det er jo sådan set rigtigt, det er jo fint, der følger ikke en krone med. Men tror I, at et barn fra Syrien, der kommer i en dansk skoleklasse, kan fungere fra dag 1? Det kan selvfølgelig ikke lade sig gøre. Derfor har det også kostet 3,4 millioner kroner ekstra i Guldborgsund Kommune. I forhold til kontanthjælp, der koster det altså Guldborgsund Kommune 8 millioner kroner mere, som går fra den direkte nære velfærd. Det er fair nok, at vi kan være politisk uenige om, hvad det er for en indvandrerpolitik, vi skal have, men man skal betale for den politik, man fører, og det har regeringen ikke gjort. Så derfor handler det her valg om velfærd eller en stram og fair udlændingepolitik. Sådan der. Og så skal vi til de radikale. Værsgo, Henriette. Ja, tak. Jeg hedder Henriette Bønevat, og jeg er ikke sådan helt enig med René, fordi jeg synes, det handler meget mere om valget mellem grøn og sort blok. Vi står over for en kæmpe udfordring i de næste par år. Hvis ikke vi får vendt hele det her klimatiltag, vi har gang i, så får vi en vandstigning på cirka 1 meter. Så kan I selv regne ud, hvor vi ligger henne. Så er der mange, der siger, jamen hvorfor skal vi så absolut overimplementere det hele tiden? Jamen fordi vi faktisk er en af dem, der bliver allerhårdest ramt. Til efteråret skal vi til Paris og forhandle med andre lande om også at få en solidarisk, både hvordan man gør det, altså vi er enige om alle sammen, at vi skal kæmpe for vores klima, men også hvordan vi får fordelt de her midler til at bekæmpe de skader, der nogle gange sker, for vi får skader. Hvis ikke vi har et forhandlingsgrundlag, og vi går foran som et godt eksempel, så har vi altså bare ikke noget argument over for de andre lande, hvorfor de skal hjælpe os, for vi bliver hårdest ramt. For vores egen område er det også en kæmpe mulighed. Vi er foran med grøn energi, og vi har rigtig meget viden på det område. Og derfor skal vi fremadrettet satse på, at vi får flere uddannelser inden for det område. Plus at vi jo selvfølgelig også får tiltrukket endnu flere virksomheder. Vi kan jo se for eksempel nu, at Vestas er kommet tilbage til Nakskov. Så det er jo rigtig en god mulighed for os at skaffe flere arbejdspladser. Tak. Meget flot. Det var Henriette.
Ja, det er helt sikkert, at det aller vigtigste for mig, det er, at vi får sikret, at vi får rigtig mange i arbejde i forbindelse med de projekter, der bliver lavet nu på Femern og i forbindelse med jernbanen, som bliver bygget hen over Lolland Falster op over Sjælland. Så vi kan få rigtig mange af de arbejdsløse, vi har på Lolland Falster i arbejde. Vi har 1000 mennesker, som der har forkert uddannelse, eller ikke har aldrig nogensinde fået en. Nu skal de have chancen for at komme i gang og være med. Jamen, det er jo rent Lolland Falster, det som jeg nævner her. Og så har jeg sådan et par andre ting. For eksempel, vi har mægtig store problemer med, at man kan få lov til at få solgt sit hus, for eksempel, fordi der er ikke nogen, der vil låne penge ud til det i kreditforeningerne osv. Det er noget af det, som jeg synes, at der skal rigtig meget fokus på, fordi arbejde, og så uddannelse, og så det, at man kan få finansieret boliger, så man også kan komme til at flytte. Det er jo for at sige krop umuligt i dag, hvis du er arbejdsløs på Lolland, og så for eksempel flytte til Jylland, hvis der er en arbejdsplads derovre, fordi du kan ikke få solgt det hus, du bor i. Og så er man jo stavnsbundet. Så det skal vi have rusket op i, sådan så at folk kan komme videre. Hvad har du allerede gjort for Lolland Falster? Det, som jeg har gjort for Lolland Falster indtil nu, det er at sikre, at for eksempel, eller være med til at sikre, at vi i det hele taget får bygget den Femern-forbindelse, som vi har. Og så har vi fået Lolland Falster på landkortet. Jeg er jo sammen med gode kolleger, selvom de er politiske modstandere, gode kolleger, både René Christensen og Henrik Høgh, har vi arbejdet stålfast på at få Lolland Falster på landkortet og være inde og gøre vores indflydelse der, hvor vi nu kunne komme til. For eksempel i forbindelse med omfartsvejen i Nykøbing, de nye erhvervsområder op på Nordfalster, og så også at Femern-projektet det kommer rigtig på plads. Nej, men altså forskellen på mig og så mange af de andre, det er måske, at jeg er ikke sådan en, der har en akademisk uddannelse. Jeg kommer fra den lollandske muld. Jeg er uddannet tømrer, og jeg har en baggrund både i min faglige arbejde, i det kommunale, hvor jeg har både været kommunalpolitiker og borgmester, og så har jeg så lært en lille smule ind i Folketinget også, så jeg tror på, at efterhånden der er jeg i stand til at kommunikere med de mennesker, der skal tage beslutningerne, og så også tænke på, hvordan det er at være almindelig menneske, også her på Lolland Falster. Jamen, jeg er god til at samarbejde i hvert fald. Det har jeg bevist både i sidste periode, hvor vi jo var støtteparti. Vi sad dog ikke i regeringen, men vi havde dog magten. Og i den her periode, hvor jeg så har siddet i opposition, hvor det er Socialdemokratiet, der har haft magten, der synes jeg har været god til at samarbejde på tværs af partier og skabe gode resultater for Lolland Falster. Så det er da en af tingene. Altså det at blive valgt, det er jo det ene ting. Det andet er jo også, at man kan skaffe nogle resultater til vores landsdel. Det har jeg da lykkes meget godt med, synes jeg. Er der noget sådan specielt, du vil gøre her for Lolland Falster? Jeg vil rigtig gerne i næste periode, man kan sige, den periode, der er gået, eller perioder, der er gået, der er jeg i hvert fald med til, at vi har fået et erhvervsområde op ved Nørre Alslev. Jeg har også været med til, at vi langt om længe efter 30 år fik en omfartsvej. Jeg har været med til nogle sociale projekter, blandt andet på perronen, hvor vi har fået 2 togvogne og fået lavet et super godt socialt projekt. Det, der står i hvert fald på min liste, det er, at vi skal have noget bedre telefoni, og vi skal have noget bedre IT-dækning på Lolland Falster. For den sags skyld i provinsen i Danmark, det er ikke kun på Lolland Falster, det er en udfordring. Det står i hvert fald højt på listen. Jamen, nu nævnte du også, at der skulle nogle flere penge ud i landområdet. Du kommer jo selv fra Systofte, så du bor jo sådan lidt ude på landet. Og vi har jo nogle landsbyforeninger, Falsters Hjerte og Østfalsters Fremtidsforening. Er det noget, du sådan vil vægte højere, at der for eksempel udflytning til landområdet, altså der skal flere folk derude bo, eller der skal udvikles derude? Hvad vil du sådan gøre på den front? Jamen det er faktisk også, når jeg siger IT, og vi skal have mulighed for at tage vores mobiltelefon, når den ringer, og så også tale med dem, der er i den anden ende. Det er sådan set med til at skabe udvikling. Altså hvis man vil have en virksomhed, jamen så nytter det ikke noget, at man hver anden gang en kunde ringer, så falder man ud. Så jeg tror helt bestemt, at hvis vi får styr på det, så giver det faktisk mulighed for også at skabe noget vækst og beskæftigelse. Vi kan jo ikke sådan, bestemme, hvor folk skal bosætte sig, men vi kan gøre, at der er nogle rammevilkår, som gør, at man har lyst til at bosætte sig. Og der har man faktisk også på Christiansborg en ret stor indflydelse på, hvad er det for en folkeskole, der er i kommunerne, og hvad er det for en daginstitutionstilbud, der er i kommunerne. Fordi at den måde, vi fordeler pengene på, skal være på en anden måde, end det vi gør i dag. Hvor de store kommuner har mange penge, og provinskommunerne, de har faktisk haft minusvækst de sidste 4 år. Jeg tror for det første, så er der rigtig mange mennesker ude i verden, der har brug for hjælp. Og dem skal vi hjælpe. Og derfor siger vi jo heller ikke, at vi skal udfase ulandsbistanden. Men vi siger, at vi skal ned på 0,7%. Så er vi det land i verden, som giver allermest. Det er vi også i dag. Det giver cirka små 3 milliarder kroner om året. Det er altså rigtig mange penge i provenu, vi kan bruge på noget andet. Samtidig med, så skal vi indføre starthjælp. Det vil sige, at de ydelser, man får i dag, der kan man jo få fuld kontanthjælp fra dag 1. Man kan få fuld folkepension, hvis man er 65 år. Man har krav på bolig, og det gør selvfølgelig, at et stort antal flygtninge
vælger Danmark frem for andre lande at flygte til, fordi man har så gode vilkår i Danmark. Og problemet er, at for de samme penge, eller væsentligt mindre penge selvfølgelig, der kunne vi hjælpe mange flere i nærområderne. Og der synes vi sådan set, at vi skulle bruge vores midler på en anden måde. Og derfor siger vi, at vi vil skære på ulandsbistanden ca. 3 milliarder. Det er vi stadigvæk det land i verden, der giver allermest. Vi vil også gerne skære på de ydelser, som vi tilkender folk, der kommer udefra. Fordi at så bliver antallet, der kommer her, mindre, så vi faktisk kan give dem en bedre integration og et bedre liv i Danmark, dem der kommer. Og så skal vi være meget bedre til at sende kriminelle flygtninge og asylansøgere hjem. Der har været alt for mange historier om folk, der har fået lov til at være her, og så vil de ikke opfylde de lov, der er her, og de bliver ikke sendt hjem. Det skal de selvfølgelig. Ja, nu er problemet med bare økologiske grise. Der er også udfordringer der. Det er ikke sådan, at det bare er det gode. Der er ingen tvivl om, at en gris, der går udendørs, tror jeg også mentalt har det bedre. Men der er faktisk flere halebid i økologiske grise. De bliver mere ramt af pesticider og andet. De får jo også antibiotika, de grise, der går udendørs og økologiske. Det skal man huske. Nej, det vi ser problemet, det er, at når man kigger på svineproduktion i Danmark hos de konventionelle, så har vi faktisk nogle af de bedste svinestalde. Vi har meget mere løsdrift. De er ikke fikseret lige så lang tid, som de er andre steder i Europa. Og problemet er nogle gange med at udfase produktion af Danmark, så bliver det bare importeret. Jeg tror stadig, der vil blive solgt konventionelle koteletter og konventionelle medisterpølser ned i Brugsen, fortsat også selvom vi ikke laver det i Danmark. Og så er det faktisk bare lavet under dårligere vilkår, end vi gør i Danmark. Så jeg holder fast i, at jeg vil gerne producere flere slagtesvin i Danmark, også fordi det giver rigtig mange arbejdspladser. Der er lige blevet fyret 300 slagteriarbejdere i Ringsted. De arbejdspladser, dem vil jeg gerne have tilbage igen. Men jeg vil selvfølgelig også gerne have en rigtig god dyrevelfærd, og der har vi en højere dyrevelfærd, også i konventionelle svinestalde i Danmark i dag. Jeg vil da sige, at det er utrolig vigtigt, at man stemmer på en lokal, hvis man kommer hernede fra Lolland-Falster, fordi at, jeg håber selvfølgelig selv på at blive valgt, men jeg håber også, at jeg får nogle kollegaer, som er valgt her på Lolland-Falster, så vi igen kan få lavet sådan en sammenslutning af os, der er valgt herfra, som kan være med til at skubbe både til vores eget partier, men så sandelig også til den regering, vi får ligegyldigt hvad farven får.